Usynlige mærkningsspray kan forebygge røverier i detailhandlen. Det slår politiet fast efter at have gennemført forsøg med sprayen i en række dagligvarebutikker. Princippet i mærkningssprayen er, at butikkerne kan installere den ved udgangen, og når røverne så forlader butikken, ja, så bliver den oversprøjtet med sprayen og kan senere identificeres med en speciallampe. Rigspolitiet mener, at det er skiltningen, og også at der er installeret mærkningsspray, som er lige præcis det, der skræmmer røverne væk. Og forsøget viser, at butikkerne kan mindske risikoen for røveri med 65% ved at installere denne her mærkningsspray. Og nu skal vi ud til vores reporter Brian Linder, for du er taget ud til en af de forretninger, der lige præcis har fået installeret den her DNA-spray på forsøgsbasis. Det har man gjort i 10 nettoforretninger på forsøgsbasis, som led i det her forsøg. Som man kan se, så bliver man tydeligt advaret om, at der er DNA-spray i butikken, hvis man vælger at begå et røveri. Hvad viser jeres erfaring? Vores erfaring viser, at hvis man kigger på 2014, holder op mod 15, så er vi mere end halveret antal af røverier, og yderligere i 16 indtil videre dags dato, så er vi 20% lavere end 15 nu. Så en rigtig, rigtig positiv udvikling. I Rigspolitiets sammenfatning, der kan man jo læse, at der også er en såkaldt forskydningseffekt. Det vil sige, at man røver sådan set bare den næste forretning, der ikke har det. Er problemet så ikke, at de bare tager din næste nettoforretning ned ad vejen? Det tror jeg ikke, de forretter mig ud af, fordi uanset hvilken netto du kommer ind i, vil du blive mødt af mindst et og ofte flere sikkerhedssystemer, eksempelvis DNA-spray eller SafePay eller lignende, så det vil ikke være en god idé. Man kan også se, at medarbejderne svarer, at det øger trygheden sådan generelt i alle butikkerne, man har spurgt. Hvordan har dine medarbejdere reageret? De bakker op om det, at når man installerer det her og bruger penge på at sikre medarbejderne, hvilket vi generelt gør med rigtig, rigtig mange ting, så er de selvfølgelig glade for det. Hvilket vores Nestocare setup viser, der vandt vi arbejdsmiljøprisen 2014 for hele vores setup. Nu ved vi jo ikke, hvilken udgift der er forbundet med at installere systemet, men er det noget, man kommer til at se i samtlige nettobutikker så? Som sagt, vi har det her i 50-60 butikker, og så har vi 280, hvor vi har SafePay, så det er langt over 80% af vores butikker, hvor vi allerede har det ene eller andet system installeret, og selvfølgelig kommer det også i resten. Du skal have tak. Selv tak. En undersøgelse.